Riders Fight Night eftermiddag. 2 af vores aller skarpeste pinde. Gartnerdreng. Vågn op til den virkelige verden. Du er ornitolog. Underrør! Jeg interesserer mig for Dårlig smag! aber. Du er bare en lille abe. Hans røv er min! Du er færdig. Røv er min! Jeg glæder mig. SOA er jo for tabere og homoseksuelle. Man ser her en rædselsoverskrift fra Politikken om, at danskerne ligger søvnløse hele natten. Og det kommer de til, hvis alt det her SOA-skrammel det bliver indført, som Gartner anbefaler. Man kan ikke vinde kampen i Helmand-provinsen ved at øge antallet af majorer oppe i Forsvarskommandoen fra 1200 til 2400. Og det er stort set det, der sker i SOA-projekter. Den nederste Mortensen, ham der sidder allernederst, mens der er 12 SOA-managers over ham. Og de holder møde med ham hele tiden. De fortæller ham hele tiden, at de skal have rapporter om, hvordan det går. Fremskridt. Og når han så siger, at jeg skal fandme have noget hjælp, så siger de, ved du hvad, vi sender en problem manager ind for at vurdere den. Så jeg siger, grøn IT, ud med disse tobenede varme- og CO2-generatorer. Lad os prøve, om vi ikke kan vende ratioen om, så der er én varme CO2-generator og projektlederagtig ting. Og så 12 Mortensen, der får lov til at kode. Så kan det være, at de fleste projekter, de ligesom lykkes, men inden for SOA, same old architecture, der tror jeg, det er næppe. Man kan jo også se, at Gartner allerede er gået et skridt videre. Efter de har anbefalet SOA, har de nu sagt, at det er utilstrækkeligt. Nu hedder det noget andet. Og alle andre siger også, at det er slet ikke nok med SOA. Vi er nødt til at have enterprise, et eller andet arkitektur, noget ovenpå. Og sådan vil det blive ved hver halve år. Der kommer nye forkortelser hele tiden. Til syvende og sidst skal der støvler på jorden, ligesom i Helmand-provinsen. Og til syvende og sidst er det det eneste, man ikke kan med disse SOA-ting. Det er gået for vidt, fordi vi har alt for mange penge. Vi har råd til alle disse tobenede varme- og CO2-generatorer. Fordi vi kan. Enten Mogens Nørgaard kan lide det eller ej, hvad enten I måtte kunne lide det eller ej, så er SOA spillelevende. SOA er ikke død. Hvordan kan det være, at jeg bliver glad, når jeg hører Mogens i dag? Hvordan kan det være, at jeg bliver glad, når Mogens fortæller mig, at det står skidt til med SOA? Jo, for så er vi på rette vej, ved jeg. Mogens kan ikke forudse fremtiden. Det kan vi. Og lad os snakke lidt om det. Lad os snakke lidt om fremtiden, og hvordan man forudser fremtiden. Lad os tage et ganske tilfældigt valgt eksempel. Nøgenhed, for eksempel. Og mange mennesker går til og tænker på, bliver vi mere nøgne i fremtiden? Det er jo et relevant spørgsmål. Og det har vi også kigget på Gartner. Og vi er kommet frem til, ja, det gør vi faktisk. Faktisk så har vi det, vi jo Gartner kalder en strategic planning assumption på området. Der hedder og i 2015, så 10% af befolkningen går nøgne rundt i de større byer i Danmark. Hvordan når man frem til det, kunne I så spørge? Det spørger jeg sikkert, ikke? Altså, vi har faktisk udviklet det her sammen med Anders Lund Madsen. Det har da også været en voldsom forøgelse af hjernekapaciteten. Ja, han er også meget optaget af nøgenhed, Anders Lund Madsen. Og det hele bygger på et sæt af observationer. Han har et sæt af observationer, en trend. Trends er vigtige. Sker der noget? Er der nogen vej? Ja, vi bliver mere nøgne. Vi bliver mere nøgne i parkerne, men vi er også gået fra i virkeligheden at ligge nøgne i parkerne til i højere grad sidde oppe i parkerne, og hvis man fremskriver den her udvikling, så er det klart, at vi vil på et eller andet tidspunkt stå op og begynde at gå rundt i en naturlig fremstil. Og det leder så til det, som er helt centralt for at forudse fremtiden. Scenarieplanlægning. Og vi er nået frem til, at der er 2 ting, der regulerer det her. Det er vejret, bliver det varmere eller koldere. Og der kan man jo sige, at global opvarmning jo om noget er med til at understøtte den her udvikling i den rigtige retning, og man kan diskutere på grøn IT i virkeligheden er så skide god idé, så man tænker på en større sag. Ja, det her, det er sådan noget, vi også har gjort med SOA. Så har vi sagt, at det her, det bevæger sig i den retning. SOA er en løsning på en række problemer, og vi kommer tilbage til dem her lidt. Det
Det er, at her ved vi, at når folk begynder at sige, at den er død, så er den levende. Det er så smukt, så man næsten er nødt. Er det sådan, du klarer det derhjemme? Point. Jeg synes i øvrigt aldrig, at Computer World overdriver. Flere point. Derfor, kære Mogens, du er i skuffelsens by. Det er et fint sted at være, navnligt hvis man sælger øl, eller selv laver det. Så kan man drikke nogle af sine bekymringer væk, og det skal du gøre. Samtidig skal du trøste dig ved, at fordi du tror, at den er død, er den levende. Den kommer også til I rest my case. bare så hvad at sætte dig tilbage. Problemerne vil løse sig selv. Sora vil blive mainstream, det vil være noget, vi slet ikke taler om. Og så kommer den næste hype, og den næste hype, og den næste hype. Du vil kunne lave programmer til det. Jeg vil kunne rådgive op det. Computer, hvor jeg vil kunne skrive op det. Det her er med til at holde mange mennesker beskæftiget. Det er smukt, det er godt. Det er sådan, det skal være. Så først og fremmest, nej, Sora er ikke død. Så ved jeg, at du bekymrer dig lidt om, jamen er Sora overhovedet løsning på noget som helst? Det må man sige, ja det er. Men her har jeg behov for at sige, at jeg har en god gammel ven fra. Han hedder Edgar Dijkstra til i 1968. 40 år siden, mine damer og herrer. For 40 år siden skriver han, vi bliver nødt til at løse problemet med GoTo. Han har nemlig observeret de her mennesker, der laver GoTo-sætninger, nemlig de her basic-programmører, der sidder og laver store applikationer. Der kan man altså faktisk måle kvaliteten af dem på, hvor mange GoTo'er de laver. Vi er nødt til at begrænse programmørernes frihed. Vi er simpelthen nødt til at gøre noget ved de her programmører. Vi er nødt til at binde deres hænder. Vi er nødt til at lænke deres fødder. Vi er nødt til at opfinde procedurer og fjerne GoTo. Vi er nødt til at gøre GoTo forbudt. Det gjorde man så. Det gik godt. Folk blev glade for procedurerne. Vi var glade for, at der ikke mere var GoTo. Vi var glade for, at man fjernede spaghettien i al udviklingen. Der blev orden i sagerne. Det var ikke alle programmører, der selv kunne finde ud af det. Vi skulle have det at vide. Vi skulle disciplineres. Vi skulle disciplineres med procedurer, skulle de. Struktureret programmering. Alt muligt. Som en af mine tyske kollegaer siger. Structure is not for programmers. Structure is for architects. Programmers need to be disciplined. GoTo med punkt-til-punkt integration. Og I vil forstå, at her 40 år efter har vi jo stadigvæk et problem. Så SOA, ligesom proceduren, skal være med til at løse. Det er ikke spaghetti GoTo, det er ikke spaghetti kode, det er spaghetti integration, det er den elektroniske cement, vi skal ud af. Vi skal have orden i kaos, mine damer og herrer! Vi skal have et enterprise nervous system! Vi skal have det her integration pis væk! Vi vil ikke have det mere! Vi vil have SOA! Så fat det dog! I det sidste led i en evolutionær kæde, der aldrig stopper! SOA! For evigt! Sådan! Mine damer og herrer! Henrik Lightning Sangeberg mod Mogens Knapse Storytelling Nørgaard. Flere støvler på gaderne, og hvor de ellers skal hen og sove i soveposen. Ja, ved du nu hvad? Ved du nu hvad? Trods et par gode slag under, eller ord under bæltestedet, mener jeg, så mener jeg klart, at BS-barometeret klart stiger op herover. Og runden denne gang går til Henrik Sangeberg! Og vi er klar til runden!